Så i dag vil jeg gerne snakke om to forsøg, som vi lavede på skolen. Og den ene er en substitutionsreaktion, og den anden er en additionsreaktion. I substitutionsreaktionen så havde vi en reagensglas, hvor vi puttede brunvand og noget heptan i. Og det vi så var, at brunvandet det lå så nederst, hvor heptan det lå så øverst. Og det er fordi, at brunvand den har en højere elektricitet end heptan, og derfor ligger det nederst. Men noget andet, som vi også så, var, at de to stoffer var ikke blandbare. Og det er fordi, at brunvand det er en polær molekyle, hvorimod heptan det er en upolær molekyle. Og lidt ligesom vand og olie, så kan de her to stoffer ikke blande sammen. Men i substitutionsreaktionen, hvor vi tilsætter noget lys, så vi, at væskenhandlen det gik fra at være en farveløs og en rød væske til at være en helt farveløs væske. Det vil sige, at de to stoffer blev så blandet sammen, da der blev tilsat noget energi til dem, altså noget lys. Og det der skete var, at i en substitutionsreaktion, så er det, at et atom blev udskiftet med et andet atom i en molekyle. Så i heptan her, C7H6 plus brunvand Br2, så bliver ligningen C7H15Br plus HBr, fordi den smider en hydrogen væk. Og det er kun én af bromatomerne, der bliver erstattet. Når vi kigger på additionsreaktionen, så ser vi, at her så havde vi noget hex-1,1 og noget brunvand. Og i en additionsreaktion, så er det en dobbeltbinding. Den her dobbeltbinding, den er så splittet ad. Så vi havde noget hex-1,1 og noget brunvand. Og det der sker er, at når vi så ryster den her reagensglas, da vi blander de her to sammen, så vi at stoffet, altså væskenhandlen, den bliver også farveløs, lidt ligesom substitutionsreaktionen, fordi at den her dobbeltbinding bliver så splittet ad. Så det kan så se sådan ud. Så vi får en dobbeltbinding her til enkeltbindinger. Så bang. Så nu. Yes, jeg er færdig. Så er I færdig. Ja. Så det der skete bare her, var at det her ligning sætter sådan ud. 6, 12 plus R2. Yes. Og så kan vi se, at grunden til, at væsken blev farveløs, var fordi, at vi havde en additionsreaktion, hvor brun, den blev sat på den her molekyl her, altså hex-1,1, og så skete det her.